Pedersen. Godt, der snart er vinterferie nu. 24 afleveringer til 5. sal og 1 til 6. Og 15 postkort. Prøv at se her. Her står jeg i bjergene, bla bla bla, og hils de andre. Her står jeg i de smukke alber og ser ud over snelandskabet. Åh, hvilket syn for Gud. Altså, Pedersen, hvorfor skal jeg aflevere sådan noget plader? Fordi du er postbud. Ja, der må der være en grænse. Ja, altså, jeg kan godt lide at aflevere glade budskaber for folk, der er på skiferie. Nå, hvis du godt kan lide det, så værsgo. Du, Vea og jeg, vi skal til Val d'Isère på skiferie. Ja, god fornøjelse. En forkert bevægelse, og det er slut. Oh. Jo, kan du ikke huske Nielsen? De stræk 14 af. Jo. Hvad var det med ham? Jamen, han røg der ud af rækkehuset, du, og blev skilt fra konen og røg på flasken. Oh, ja. Ja, det var der kom ud af at skvatte på ski. Går han ovenikøbet glip af invalideparkeringen foran brusen. Hvorfor dog det? Foden har hentet bilen. Jeg har nu heller ikke en helt stor lyst, må indrømme, men der er jo sikkert både dyrt og koldt i Val d'Isère, men Vea, hun vil altså afsted. Om det er ret, at han hun har følges med på vej hjem i ambulanceflyet. Hvor skal I egentlig holde ferie? Vi skal blive hjemme, du. Hele familien sammen og rigtig hygge os. Der er nok at gøre. En knage i entréen, løs flis i havegangen og lyset i handskerummet på lagdagen. Det bliver skønt! Og Johan skal til Østrig sammen med Anders og hans familie. Jeg er den eneste i hele klassen, der skal være hjemme i vinterferien. Men Sofie skal til Val d'Isère. Skal vi ikke tage på skiferie, far? Hvis det var vores herres mening, vi skulle fise rundt i bjergene, så var vi nok blevet født som bjergglæder. Nogle af os er så stædige, at vi kunne minde om dem. Hvad skal vi så lave i vinterferien? Jeg skal ordne flisen i havegangen og lyset i handskerummet. Så er den ugået. Og hvis jeg får tid, skal jeg hænge en knage op i entréen, og ellers så skal vi bare hygge os sammen og slappe af. Det lyder anstrengende. Hej! Se, det er min nye firmadragt, og jeg har fået alle tiders tilbud. Vi skal ud og stå på ski. Yes! Det bliver uden mig. Det er bare lige over i Sverige. Sverige? Jeg har en forlænget weekend. Alle weekender i Sverige føles lange. Ja, fordi spritbolaget er lukket. Jeg skal ikke til Sverige. Næh, tag du hellere med mig. Det vil jeg også. Hvor skal du hen? Ingen steder. Der var vi også sidste år. Jeg vil altså afsted. Ja, det er ham, den nye kollega fra banken, Henrik, der arrangerede det. Og der hører 10 fitness-timer med. Fitness-timer? Ja, specialtræning for skimusklerne. Skimusklerne? Ja, det kalder Henrik dem. Lår og baller. Ja, lår mig her og baller mig der. Har de ikke andet i hovedet hen i banken? Vi begynder i aften. Jeg bliver hentet 7:00. Hvad så med mad? Kan du ikke klare det? Jamen altså, jeg er jo travlt med alt muligt andet. Ja, det kan jeg se. Nå, hvad er der nu galt lige at lade lidt op? Okay, så klarer jeg det. Ved du hvad? Så kunne jeg godt tænke mig en muslingesuppe til forret, og en god, saftig, mør bøf, sådan medium stegt. Gerne med en lille grøntsag til, og man kunne også åbne en flaske god vin. Så, hvor er maden? Ved du ikke, spørg mor? Hvor er mor? Ved du ikke, spørg Line? Hvor er Line? Aner det ikke. Hvor er maden? Den er bestilt. Bestilt? Jep, pizza. Pizza? Ja, så. Det må jeg nok sige. Er du klar, hvor meget jeg har bestilt her i huset? Jeg trænger til at blive pakket lidt op. Ligesom mærke, at der er en mening med det hele. At min kone sætter pris på mig, så jeg kan yde mit bedste. Pizza? Jeg kan jo selv bestille. Nå, men nu har jeg gjort det for dig. Ski. Tænk, at du skulle synke så dybt. Næh, en god cykeltur, du. Hvorfor bander du så hver morgen, når du skal på arbejde? Jamen, det er jo sådan et ritual, Max. Jeg elsker friheden i mit arbejde. Pizzaerne. Ja. Hvor er pizzaerne? Pizzaerne? Ja, du ved, de der flade, runde, hårdbagte nogen, du ved, med skinke, ost, ansjoser og den slags. Undskyld, jeg skal hente Susanne. Susanne Madsen? Ja, vi skal til træning. Åh, du er hendes nye kollega fra banken. Jamen, kom indenfor. Tak. Nå, så I skal altså. Altid os. Er Henrik Brandt, og du er Susannes mand? Det kan man godt sige, ja. Må jeg byde på noget? Lidt EPO? Nej, tak.
Hun er måske gået? Nej, hun er lige ved at frigøre sig fra sine pligter. Ja, vi har jo børn, forstår du. De kræver jo, det er sådan nogle små nogen. Er du børn? Nej, nej. Nej, så er det også nemmere at fise rundt til alt muligt, stå på ski og så videre. Jamen, du er da velkommen til at træne med. Ja, ellers tak, men jeg træner hver dag på byens pister. Du ved, trapper, cykel og så videre. Min hverdag er en stor triathlon. Svømmer du også? Det gør jeg, ja. I hårdt arbejde. Susanne, din kollega er kommet. Hans navn er Brandt Mage, må han ikke have fået nyt i morgen. Ja, han venter herude iført afslappet fritidstøj fra banken. Hej, Henrik. Hej. Det er min datter, Line. Det er Henrik, vores træner. Spændende. Vi dyrker også masser af idræt i 3.G. Ja, jeg bliver færdig til sommer. Jeg er faktisk fyldt 18. Om 11 måneder og 22 dage. Hej. Hej. Det er min søn, Max. Nå, vi er smuttet. Ha' det godt, skat. Hej. Hej. Hej, hej. Jeg var hen og hente pizza, ikke? Så han råbte jeres navn op, så tog jeg den med. Ja, jeg er helt alene hjemme, så jeg skal også have pizza. Hej, kisser nabo. Lige fyldt 40. Okay. Jeg er nødt til at løbe. Vi skal til træning. Kom, Henrik. Hej. Er der flere ledige pladser på holdet? Langt, så langt øjet rækker. Mod fjerne horisonter. Mine hænder ud, jeg strækker. Og hør, hør, hisset henne. Er det ikke den forunderlige lyd? Er det ikke dronter? Altså, jeg vil jo godt være endt på en mere lyrisk fugl, men det skal jo rime på horisonter. Hvad synes I? Jo, det er ikke så tosset. Det er til lyrikkonkurrencen i Ugeavisen. Jeg har skrevet 40, selvom man kun skal sende et. Nu skal I høre. Her er et om jalousi. At vente, vente, vente. Kun på dig. Men du elsker en anden end mig. Skal du ikke spise din pizza, far? Nej tak. Gud, er klokken allerede 8, jeg er den, der er løbet. Nå, skal du nu også til at motionere? Nej, jeg skal hen og se Sofies nye skidragt. Hvor har jeg et meget. Jeg tror, jeg bliver nødt til at lave nogle maveøvelser. Sig mig engang, er der noget galt? Nej, overhovedet ikke. Ham der, Henrik, sagde Susanne ellers noget om ham? Ikke til mig. Det kom jo lidt pludselig med hendes sportsinteresse. Nå, man ved jo, hvordan det er inden for den der smarte finansverden. Så du ham? Jo, jeg så ham godt. Ja, et blik på ham, og jeg ved det hele. Jeg er nemlig menneskekender, skal jeg sige dig. Hvad er det, du ved? For den slags mennesker betyder de gamle familieværdier overhovedet ingenting. Det er først mig selv, og så mig selv, og så mig selv. Kanon egoist. Han er parat til hvad som helst for at få opfyldt sine behov. Du er jaloux, Mogens. Mig, jaloux, på sådan en gummiatlet, du. For stort hjerte, blodpropper, håret, der rasler af. Hey, han dør jo af alt det skidt og lort, han fylder i sig. Du kunne da godt selv trænge til lidt motion. Kysler, jeg er postbud. Jeg kører herfra til Milano 10 gange på et år. Gud, kunne du ikke tage lidt parmaskinke med hjem næste gang? Far? Der er et altids tilbud her på internettet. Ja. Lemur er en helt hvid fed pokkelpist. Verdens værste. Aha. Der er tilbud. Ja, hvor meget? 26.000 kroner for 4 med skiller og liftkort. Og der er happy hour hver aften, så der sparer man rigtig mange penge. 2 drinks betalt for 1. Man kan drikke sig rig. Pokkelpisten Lemur. Kærlighed. Nej, Lemur. Lemur, dødens pist. Hvad siger du, daddy? Skal vi klikke os på? Et tryk her, rejsen er købt og betalt. Max, det handler om, det er den personlige kontakt mellem mennesker. Så jeg foretrækker at betale mine regninger på posthuset. Her behøver man ikke stå i kø. Og 26.000, I må være vanvittig. Jeg har også alt for meget at lave herhjemme. Den løs flis. Knæen i entréen. Og lyset i handskerummet. Ski interesserer mig ikke. Basta. Du kan da også bare lade mor tage til Sverige med ham, Henrik Brandt. Du er da velkommen til at træne med. Lemur! Dødens pist! Øjeblik! Sover du? Næsten. Kom bare. Jeg vil bare lige sige godnat. Godnat, vi skal sove godt. Hvis du vil have støvlerne af, skal du bare vippe det lille håndtag om bagpå. Ja tak, det ved jeg alt om. Jeg skal bare lige prøve at lave en grønlændervænding. Det er altså noget, man gør i en kajak. Godnat.
Shh, de sover. Skal jeg gå igen? Nej, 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 kom. Vi skal da have et glas vin. Gå ind i stuen, så finder jeg en flaske. Ja. Her. Gider du åbne den? Ja. Den sidder fast. Ui. Ah. Oh. Sådan. Godt. Op med den. Ej, har det altså været en fin aften. Mm-hmm. Jeg kunne især godt lide den sidste øvelse, den der strammer ballerne. Ja, den er rigtig god. Men ved du hvad? Jeg skal lige prøve at se her, fordi du skal arbejde lidt med din smidighed. Prøv at se den her. Ned her, ikke? Ja. Og så rundt. Og begge veje, ikke? Prøv at komme her. Ja. Ja. Du går lige lidt ned i knæ, ikke? Okay. Ja. Sådan. Ja, og så roterer du her. Ja. Ja, sådan der. Og så helt ud i. Ja, kan du med det? Ej, hvor er det skønt. Ja, det er godt, ikke? Hey. Ja. Hej, Mogens. God aften. Nå, vækkede vi dig. Nej, lad jeg endelig ikke forstyrre. Jeg skal bare lige finde noget. Henrik, han kender dem, der har fitnesscenter, så vi fik lov at være der hele aften. Nå, som der godt var. Nå, her er den, ja. Ja, jeg er ved at reparere vores bil. Du reparerer selv bilen? Ja, det er lyset i handskerummet. Ledning A forbindes med ledning B. Yep. Hvad, skal du lave den lige nu? Nej, jeg lå bare spekuleret på det. Vil du ikke have et glas vin? Du kan tro, vi har haft det sjovt. Og ved du hvad? Mit kondital, det er 448. 48? Nå ja, okay. Men Henrik synes i hvert fald, det er flot. Det er rigtig flot, når man tænker på, at du ikke rigtig er i form. Flink fyr, Mogens. Ja, skål. Tænk nu, at jeg fuldstændig glemte, om det var A til B eller B til A eller omvendt. Hvad, vil du ikke også med til Sverige? Mogens, han er altså ikke så meget for at stå på ski. Nej, ærligt talt. Sverige, det er jo flat som en pandekage. Personligt foretrækker jeg de rigtige bakker. Val d'Isère, for eksempel, er nok det, der trækker mest. Personligt holder jeg meget af den sorte franske pukkelpist Le Mur. Dødens biste. Den ligger nu i Schweiz. Schweiz eller Frankrig? Det er puklerne, der tæller. Der dør flere om året på Le Mur. Ja, det er ikke for tøsedrenge. Hvis man ikke er i virkelig god form, så slår man sig ihjel. Jeg ved det. Det er også derfor, jeg vil se at komme op i seng, så jeg er klar til min træning i morgen. 39 km på en rigtig cykel. Mogens er postbud. Jeg var sjællandsmester i landvejscykling som junior. Aha. Hvad så med en dyst? Posten mod banken? Jo, det. Et rask lille cykelløb. Okay, armbøjninger? Gerne, og trappeløb i højhuse. 50 engelhop på tid? Ja, men så skal der også være en fyldt posttaske over den ene skulder. Og maraton på rulleski? Jamen, det er det. Au revoir. 2, 3, 4, 85, 85. Skønt at holde sig i form. Altså, hvad skal det der til for? Hvad? Ja, den pludselige interesse for at stå på ski i Val d'Isère. Le Mur. Le Mur, det er for din skyld, min skat. Ungerne har fundet en rejse på nettet, jeg har allerede bestilt den. Det kan du da ikke. Jeg vil til Sverige. Nej, skal vi ud og stå på ski, så skal det være med stil. Hvis det er i samme stil, som da du udfordrede Henrik, så skal jeg simpelthen ikke med. Ved du hvad, det var simpelthen så barnligt. Ah, det er da ham, der er en barnerøv. Mænd i min alder, vi er seje, du. Ja, meget, meget seje. Åh, jeg satte den lige. Tænd selv, Mogens Madsen. Se, 34. Hvad laver han? Det samme, som han plejer. Aser og Mads, hun er kommet nogle vejen. Hvad laver du, far? Jeg træner til vores skiferie. Vi skal en uge til Val d'Isère. Hvor fedt! Var du sød! Gik du alligevel på nettet? Mogens Madsen, direkte mod 2000. Max, jeg talte med en meget, meget venlig dame nede på rejsbyrået. Selv hvis budskaber med mennesker kun kan overbringes elektronisk, så er fremskridtet et tilbageskridt. Tog du en hestevogn derhen? Hvad siger mor? Ja, hun må droppe Sverige og ham der, Henrik Fittesen. Hun kan ikke være to steder på én gang. Hvis det er for at holde kravene væk fra jordbøde, så er den helt rigtig. Jeg skal til træning med Susanne. I'm jogging, blod sidder tår. I'm knocking on the heaven's door. Yeah! Door!
8 år er ikke helt godt. Jamen, det er jo ikke færdigt endnu. Mogens, må jeg prøve? Hvad? Må jeg prøve? Nå, ja. Altså, Mogens, hvor fanden der også... Hvornår får du lavet den haveflise? Nu er det anden gang i denne her uge, jeg er faldet. Altså... Hvad er det? Du siger, at vi skal træne herhjemme. Uden fremmede. Du skal bare træne stemmen, så du kan råbe om hjælp, far. Så! Tag jeg skidragter på. Vi skal ud og løbe 10 km. I dem her? Jeg fik dem til en fornuftig pris. De skal kunne ses fra helikopteren, hvis uheldet er ude. Dem her kan man se helt fra Mars. Jeg synes bare, han opfører sig så dumt. Jamen, han er jaloux. Det var ligesom dengang Jørgen, han løb efter Glam efter den med sønpistolen. Det er mænds måde at vise kærlighed på. Henrik er en skidesød fyr, og han arrangerede en skitur til Sverige. Det er det hele. Er det nu også det? Altså, jeg havde sgu da ikke forestillet mig, at hele mit hjem ville blive omdannet til en maskinhal. Mellem os sagt, så kan jeg da godt forstå, Mogens. Henrik, han er lang, lækker og laber. Vi er bare gode kolleger med fælles interesser. Er det måske forbudt? Nej, det er ikke forbudt, men det lyder farligt. Jeg dropper det. Jeg tager ikke med. Jo, du gør. Du tager med til Sverige. Du har ret til at gøre noget for dig selv. Og du har min fulde opbakning. Tak, Kissa. Du er en god ven. Ja. Nå, men så ses vi i aften til træning med Henrik. Nej, Kissa. Det gør vi ikke. En uge på salat. Jeg har aldrig troet, jeg skulle komme til at savne Ahmeds pizzaer. Vi skal være form til skituren, Max. Tag lige pastasalaten. Jeg har aldrig forstået, hvad salt er ved mel i sjove fasonger. Hej. Hej med jer. Nå, gik det godt? Det er en fantastisk kone, du har. Hun har forbedret sit kondital til 53. Maden er klar. Du spiser med, Henrik, ikke? Nej, tak. Nå jo, men vi skal planlægge vores konkurrence, ikke? Yep. Værsgo at stå. Juhu! Susanne, du skal altså høre mit sidste ting. Gud, Henrik. Så var det dig, jeg så gennem vinduet. Mogens, kan vi ikke godt få stolene igen? Det er jo altid at træning for lårmusklerne. Du skal altså passe lidt på med det statiske muskelarbejde. Du kan da godt få en stol, hvis det er for hårdt for dig. Mads, kan du ikke lige hente en stol til Henrik? Nej, det er okay. Det er fint. Jeg vil gerne have en stol. Nå, Henrik, skal vi snart i gang med vores dyst? Mogens, gider du lige hjælpe mig? Fuldstændig tåbeligt. Det var ham, der begyndte. Nu holder du op med alt det konkurrencefis og løb mig om kap. Er du med? Ja, der skal Henrik også holde op. Ja. Nu henter Max og jeg stolene ned i kælderen, og så stopper I nu. 50. Max! 51. 52. 53. 54. 55. Du, Henrik? Er det ikke fantastisk, Mogens? Ja, hvad er der? Mange kan du klare med en arm. Han havde ret. Jeg tog fejl. Han er en herlig fyr. Alle tider skutter mand. Alle tider. Ja. Yeah. Og det var også alle tider, så I lavede armbøjning under hele middagen, selvom du havde lovet mig at stoppe. Ah, det var ham, der begyndte. 33, det er personlig rekord. Henrik, 52. Åh ja, det er jo stort set det samme. På én arm. Ja, han har vel smugtrænet. Og var det virkelig nødvendigt at cykle om kap? Måske ikke, men jeg vandt. Og jeg er 15 år ældre end ham. Det var da fordi, du havde lukket luften ud af Kissers cykel. Jeg må selv tjekke sit udstyr. Åh, hvor er det dejligt, at endelig er kommet nogle udfordringer ind i ens liv. Skønt at mærke sin krop. Hvad laver du? Jeg forener det nyttige med det behagelige. Jeg bringer posten ud på rulleski. Hvad er det nyttige, og hvad er det behagelige? Jeg kommer i form til skituren, og så skal jeg simpelthen slå Henrik i finalen nu. Koste hvad det vil. Au, for satan! Max, kommer du ikke lige og hjælper mig op? Elske, elske, elske og længes efter dig, mon du,
også elsker mig. Tag med mig til Val d'Isère, fordi du ikke kan lade være. Godmorgen! Din mus. Er du sikker på, at vi skal tage afsted? Ja, Val d'Isère må klare sig uden mig. Du er en skat. Jeg skulle hilse fra Henrik, han er taget til Sverige sammen med de andre. Mm. Må det ikke Sverige, det også er udfordring nok for ham. Du er og bliver mit livs største udfordring. Og jeg vil komme til at savne dig. Lige måde, skat. Husk at sende postkort. Nå, jeg troede da ikke, du var så vild med postkort fra skisportstederne. Åh, min afløser skal ikke have det for nemt. Pedersen ville jo ikke komme forbi og sige farvel og god bedring. Juhu! Jeg vandt digterkonkurrencen! Jeg sendte alle 40 ind, men det var det her, der vandt. Ojoj. Det kommer i ugeavisen på onsdag. Nu skal I bare høre. Ja. Lidenskaberne raser. Som blændet af sne og kærlighed, står kvinden op og kigger ned. Lidenskaberne raser. Det hedder Lidenskaberne raser. Anden strofe. Lidenskaberne raser. Mændenes muskler, musklernes mænd, truer idyllen igen og igen. Lidenskaberne raser. Der er 14 strofer endnu. Jeg synes, jeg kan høre en højtale, der beder familien Madsen om at gå til gate 14 lige med det samme. Ha' det godt, skat. Hej, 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 hej. Lidenskaberne raser. En budbringer skæbne er altid uvist. Det er Pedersen. Det lød som om, man tog den sorte pist. Ja, eller endnu værre, den grå haveflise. Lidenskaberne raser. Kartoflerne braser. Og så husk at skifte forbindingen hver anden dag. Ja. Og så må de jo have en fortsat god ferie, de herrer. Tak for det. Jeg finder selv ud. Ja, Pedersen, skal vi ned i sprækken? Ja, det må du sgu undskylde, du gamle. Jeg er godt klar over, det er min skyld, du ikke kommer afsted. Nej, det skal du ikke tænke på. Jeg var da godt klar over, at den flise var løs. Det var derfor, jeg prøvede at hoppe over den. Så, nu er Susanne og ungerne lettet. Tænk, jeg har en hel uge til lyset i handskerummet, knagen i entréen, flisen i havegangen. Mogens Madsen! Ja. Nå, ja. Og vel. Dårlige nyheder? Nå, det var damen fra rejsebyrået. Jeg havde glemt at betale rejsen. Hvad så? Ja, så er de jo nok ikke lettet alligevel. Mogens! Du klarer dig selv, Pedersen. Mogens! Hvad han er forelsket. Jeg vidste det. Det var noget med piger. Det kan da også være noget med drenge. Må jeg gerne låne din den der nejlak? Men har han sagt til dig, at han er bøsse? Det er jo sådan noget, en mand kan mærke, ikke? Må jeg gerne ligge i telt i weekenden sammen med nogen fra klassen? Skal der piger med? Du skal ikke være ked af det, hvis Max er bøsse. De er så søde ved deres mødre.